skal giftes. Ja, det lykkes. Om ikke så længe, så bliver jeg fru Sommerdal. Min kommende skønne hustru. Sommerdal. Vi har et dødstidspunkt. Den er krømpet. Det er 25 år siden, du har brugt den. Hvordan kan jeg blive en bedre ægtemand den her gang? Du er politimand. Du er vant til at se det store billede. Du er vant til at følge op på tips. Udvis den samme nysgerrighed i dit forhold, som du gør i dit arbejde. Det allervigtigste for mig, det er vores forhold. Hvad har du skrevet? Min familie. Ja. Hvilken familie? Søn Karl er væk. Drengen er som sunket i jorden. Kunne han have set morderen og så blevet bange? Det slår mig, at du og jeg sammen kunne lave lidt hurtige penge. Stil viser man er klasse. Klasse viser man er penge. Og har man penge, så kan alt lade sig gøre. Du er hundevisker. Du kommer til at miste dit arbejde, hvis der er nogen, der opdager, at du skjuler dem her. Fordreng. Hvad er det, vi overser? Stop! Okay, så kunne jeg godt tænke mig at vide, hvornår jeg er blevet meddeler for politiet. Det blev det den dag, der skete et mord, og en dreng forsvandt. Stream seizoen 6 van de Sommerdale Murders op NPO Start.